Vi mangler arbejdspladser i Danmark. Derfor handler det kommende folketingsvalg om at investere i velfærd og arbejdspladser til alle de mennesker, der lige nu mangler et job. Men det handler også om udenrigspolitik. Det handler om, at Danmark skal kæmpe for menneskerettigheder og sige fra over for undertrykkelse over alt i verden. For eksempel den undertrykkelse, der lige nu foregår af tamilerne på Sri Lanka. Men vi har brug for din hjælp. Derfor stem Enhedslisten den 18. juni og hjælp os med at kæmpe for en udenrigspolitik, der ser fra over for undertrykkelse og krænkelse af menneskerettigheder.